I dag vil vi lære jer, hvordan I laver en fisk, så man kan spise den. I starter med at tage huden af, skrabsen af. Og der skal I have sådan en god kniv. Og så for at skrabe over det hele. Så den bliver helt. Også på den anden side. Når så det er klart, så skyller man sin fisk rigtig godt rundt. Vent, så sætter den lidt på pause. Så skal man fisken op cirka lige ved 1 centimeter ved. Det kan godt være lidt stramt. Så når man har skåret hovedet op, så ser det sådan der ud. Så skal man sørge for at finde en pose eller en skraldespand til at putte det over i, ligesom der. Jeg har puttet den over i sådan en pose, fordi det er det bedste, vi har. Og så skal man lige begynde at finde saks. Jeg har lige fundet den. I kan lige få 2 sekunder til det. Når man er begyndt, så skal man skære ned fra numsehullet og opad mod der, hvor hovedet har siddet. Man skal gøre det lige midt imellem de der 2 gælder. Finder. Jeg sagde lige forkert. Så skal man sørge for at skære helt ind. Så indeni ser det sådan her ud. Og hvis det er en pige, og der er sådan her, den skal man tage væk. Og så lægge for sig selv. Og så skal man simpelthen bare have resten ud. Og lige gå i den pose, der skraldespand der. Så går man skal man vente. Først så tager man lige det her skin af, inden man skyller. Det er en meget god idé at tage og bruge fingret. Og man kan lige hurtigt skære. Det gør jeg som regel. Og det putter jeg så lige over i posen. Så det her, de her blodårer, ja, de skal op væk. For der indeni, der ligger en masse blod. Jeg har lige puttet det over i en vasser, men der tager jeg simpelthen
og får det her, jeg ikke lige har fået med. Det får jeg simpelthen med ud ved at skylle det ud. Og det skal gerne være koldt vand. Sådan skulle man gerne se ud, når man har skyllet den. Hvis man kunne gøre det bedre, så må man have taget den. Så efter man har skyllet, skal man have klippet finnerne af. Dem skal man klippe af. Nu må vi til. Nu skal vi til at skære halen af. Sådan her gør man. Gerne lidt væk fra det yderste sorte. Den kan godt være ret stram. Sådan. Sådan ser den så ud indeni næsten nummen, og næsten skåret den helt over. Det var så den måde, vi lavede en fisk. Sådan vil jeg lige vise, hvordan den ser ud. Indeni og udenpå. Sådan ser den ud indeni. Sådan. Det er enden, hvor hælen har lavet.
Og sådan der kan det godt se ud ved finnerne. Det halen man får skåret af nu der. Og det kommer derover. Tak for den gang. Tak fordi I ville se med på den video, hvor vi viste, hvordan vi lavede fisk. Nu håber jeg, I ved, hvordan man laver en fisk til næste gang. Det var det. Hej hej. Lavet af Patrick og Perle Mikkelsen.